Hey guys, Faxe her. Nu vil jeg lave en lille tutorial til, hvordan I bygger en stempelgate eller pistongate. Det er ret simpelt i hvert fald. Det synes jeg i hvert fald er. Det er noget af det mest simple i verden. For det er ikke ret svært. Og det vil I så heller ikke synes, når I selv kommer i gang. Men ja, jeg vil lige lave den her lille tutorial her. En af de første tutorials med mig på min kanal. Der kommer ikke andre tutorials, medmindre jeg finder ud af, hvordan man bygger forskellige ting. Eller jo, i Tekkit, der kommer der lidt med en query og sådan noget. Det er sådan set det, jeg lige vil vise jer i dag, det her. Fordi at så sætter du min af det her. Ja, her. Skal jeg lige bruge sten. Jeg bruger bare sten her. Sætter du step plates. Sådan der. For redstone der til. Og så dækker du så til whatever. Hvordan du nu end kan lide at dække ting til. Jeg synes det er pænt. Det er nogle små simple ting, så det bliver altså fucking overdækket og sådan noget. Det synes jeg det er flot. Bare sådan noget simpelt noget. Og så det var faktisk, jeg skal også lige vise jer, at den virker faktisk, den gate her. Det skal jeg nok lige vise jer. Jeg spiller også den nye Black Ops 2, men bare ikke til PC. Fordi jeg ikke gider købe det til PC. Og så spørger jeg sikkert, faktisk hvorfor gør du ikke det? Det gør jeg simpelthen, fordi det koster alt for mange penge, synes jeg. Jeg gider det ikke til PC. Jeg spiller det til PS3, men når jeg spiller det til PS3, så kan jeg heller ikke lave let's plays i det. Og det er selvfølgelig lidt træls, det kan jeg godt se. Men det må jeg bare lære at leve med. Altså. Og det må jeg også lære at leve med, at der ikke kommer let's plays i Black Ops fra mig. Så nu er snart ved at være færdig, den her lille tingest her. Sådan der. Se, nu har vi en gate her. Olivand, jeg retter lidt. Der. Så går jeg ind her. Så åbner den. Skal I så, ja, herovre der skal I bare gøre fuldstændig det samme, som vi gjorde på den anden side. Sæt 2 pressure plates. Føre kabler over til jeres redstone. Sådan her. Sådan der. Og så sætter I kabler. Og så sætter I jeres pressure plates. Og så bygger I ud over her. Og så går jeg bare igennem. Så åbner den automatisk igen. Ej, fuck, hvad fanden laver jeg? Ej. Så går I bare igennem. Hvis jeg var jer, så ville jeg bygge dem helt derhen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg byggede dem så langt væk. Det var en fejl. Men det var min lille tutorial til, hvordan man bygger en iron gate. Der var skal I kigge på, det gik fejl. Det var min tutorial til, hvordan man bygger en iron gate. Og jeg har selv fundet ud af det med hjælp fra en af mine kammerater, som hedder Man Like Firework på YouTube. Men vi ses YouTube, og husk at subbe mig!